Kan du huske første gang, du så Grease? Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Har du så sådan en yndlingsscene? Så meget kan jeg altså ikke huske den, det må jeg nok sige. Det er lige noget specielt, jeg kan huske. Nej, det er det ikke. Jeg synes, der er en fed sang i. Ja. Har du en yndlings? Nej, nu bliver det jo pinligt. Nej, det kan jeg ikke huske heller. Okay. Nej, jeg kan ikke lige sådan på stort fod komme i tanke om titler. Men jeg synes bare, den der disco-ting, jeg synes, det er ret fedt. Så det er helt klart det. Ja. Tak fordi du Ja, det er i år. Kender I Grease? Ja, det gør du. Hvad er jeres yndlingsscene derfra? Og Scene? Ja, der var mange. Ja, det kan jeg da ikke lige svare på. Okay, har I så en yndlingssang derfra? Grease Lightning. Sådan en. Grease Lightning. Ja, det er